I Svendborg bor den 74-årige Jørgen Bent Hansen. I lokalsamfundet går han under navnet Flaskebent. Det var en jernbås, så den var ikke noget værd. Der var heller ikke noget, der kunne bruges. Det er den rene elendighed. det er den rene elendighed. I bybilledet er Flaskebent et kendt ansigt og en vældig personlighed. Fra sit hus på Ensevej i Svendborg Centrum har Flaskebent sin base. Ja, det var dagens fangst. En base, hvor han stille krydder sin tilværelse med livet som flaskesamler. Men der var en gang. Flaskebent er født og opvokset i Svendborg. Livet omkring det maritime har for Flaskebents familie været omdrejningspunktet for at få mad på bordet dengang. Bents bedstefar var skibsbygmester, og hans far var almindelig skibsarbejder. Så for Flaskebent var livet som værftsarbejder og sømand den sikre vej efter endt skolegang. Indtægter fra Svendborg Skibsværft i 1964, det kan variere fra 159 kroner. Der var en enkelt uge med 638 kroner. Vi var nødt til at kunne leve af det. Ja. Det kan godt være, at jeg får brug for sådan en post. De kan altid bruges til aviser, og der kan være mig i sådan en post. Der var ikke røget noget i sin tids. Flaskebent tænker tit tilbage på sin tid som værftsarbejder. Når han er ude på sin daglige tur på sin Long John, lægger han af til vejen forbi de gode minder. Hej! Der arbejder jeg i 17 år, da værftet lå der. Men der er jo ikke noget tilbage af skibsværftet. Efter tiden som værftsarbejder ville Flaskebent ud på havet. Han tog hyre som sømand. Jeg har lægget sejlen nogle år. Det holdt jeg så op med, da jeg blev forlovet i sin tid. Og skulle giftes og alt det skete der. Kærligheden førte Flaskebent til Forborg, hvor børn kom til, og livet som familiefar tog form. I idylliske omgivelser på Kalekrogvej levede Flaskebent det stille liv, hvor jobbet, børnene og konen var i centrum. Når jeg kørte ud til bæren efter min søndagsrundstykke der, så stod flaskerne som et stakit derude. Flaskebent tog flaskerne med til bæren, og efterhånden blev det en vane at betale rundstykkerne med panten. Og inden han så sig om, blev samlermanien til en god forretning. Ja, det var et par øre ekstra til lommepengene. Som jeg siger nu, hvor jeg er blevet morfar, så siger jeg igen til folk, der var lige en krone til morfars lommepenge. Der var en krone til morfar. Den fejler den nu. Det er jo noget koldt at sætte herude og drikke bager. Så jeg tror ikke, jeg har set nogen herudrukne bager i dag. Nej. Og det var den nok, der kunne bruges til noget. Der var en lommepenge til morfar i den der. Hvad fanden er du det for i afkant, der få sat det op? Den skulle da helt godt score nu. Det er min tvillingbror, der sætter det op. Kan du se lige herhen? Jamen, jeg har altid travlt, men lad være med at spørge, hvad jeg har travlt med, for det kan jeg sgu svare på. Der var heller ikke nogen interesse. Det er en ren jammerlighed. Det giver en gang til, hvad det sliger på skosålerne. Jeg ser jo efter, hvad der ligger der i. Inden jeg roer dernede i. For ligger der kanyler, dem har jeg jo altid set efter, at jeg ikke kom til konflikten med. Der er heller ikke røgnet noget i sin sidst. Det var den hække affald. Der var heldig noget i. Alle mine konkurrenter, de må have været her før mig.
eller også dem, der skal tømme flaskerne, så er de ublev. Der er ret noget, der kan bruges. Det er den der med de der, der ikke vil indrømme, at de samler flasker. Når de så kommer hen til skraldspanden der, og skal se, om der er flasker i, så skal de jo kigge hele horisonten rundt. Ja, nu er der vel for fanden ingen, der ser det. Jamen, jeg kigger der ned i spanden nu, uanset hvad fanden der ser på. Alle mennesker, de ved, at kigger efter flasker. Her får vi den med 25. Jeg hænger dem gerne hernede i havnen et par dage, med bunden i vejret, så falder det ud. Det er hovedpuppetræk. Det er lidt dynt betræk. Flaskebænd går meget op i priser fra gamle dage. Her har han fat i en journal fra midten af 60'erne. 20 Cecil-cigaretter. De koster 5 kroner og 90 øre. En hel karton Cecil. 65 kroner. Så er der en, der er blevet gift. Han fik en bryllupsgave til 3 kroner. Det synes jeg, det er meget sjovt. Flaskebænd er ikke så meget til alt det nymoderne. Han lever uden fjernsyn, og det er ikke lang tid siden, at hans søn kom med et udtryk, Flaskebænd ikke havde hørt omtalt før. Men så kom han med det udtryk. Den fæs fan med ind på computeren, far. 10 kroner og 80 øre. I gamle dage, der sagde vi, der faldt sgu 10 øren. Der er et land imellem, jeg har røget en pivsomak. Flaskebænd lever stadig meget gammeldags. Visse dagligdags ting bliver stadig gjort som for 50 år siden. Ikke mindst kaffebrygningen. Det her, det er til hønsene. Og lave kaffe her, det er jo noget af en besværlig affære. Nu skal jeg først have kogt vandet. Ja, jeg har fået en kaffemaskine en gang for mange år siden. Men da kaffemaskinen forkalkede, smed Flaskebænd skidtet ud. I stedet for har han en lille butte dame, der fløjter efter ham. Det tager sin tid, før Victoria fløjter, og hun giver sådan en vred en gang imellem. Nu hælder jeg kogende vand i for at varme den termokanden op. Derefter sætter Flaskebænd Victoria over ilden for anden gang. Ja, jeg har det godt med det, og jeg kan selv følge med. Det må være alt i det forbandede fødselsdag. Og først nu starter teaterforestillingen Flaskebænds kaffebrygning. Så hælder jeg noget af det varmt vand der i, igennem det der filter der. Det skal være kogt ordentligt, det vand. Så lægger jeg den første tændstikke op. Det var kun for at varme termokanden op. Så det er den første skefuld. Så har jeg lagt den første tændstikke op. Og så hælder vi vand på. Og nu ved jeg, at jeg har tømt den. Og når det er næsten løbet ned, nu fylder jeg den her op igen. Så kommer den anden tændstik. Så lægger jeg nummer 2 tændstik op. Ja. Så får den anden skefuld kaffe. Det var den anden tændstik og den anden skefuld kaffe. Og så kan jeg godt stille den her ind igen. For nu skal der ikke mere bønner på. Og de 2 tændstikker, de fortæller mig, at nu har der kommet 2 skefuld. Og så får den sig et vand mere der. Så skulle kanden gerne være fuld. Og det her, det går jo stor alfa, ja. Og morgenen, der starter jeg med at drikke det sidste kaffe fra i går. Så går jeg ud og laver en ny kandfuld. Så har jeg da en forestilling der. Men der er jo altså en tredje tændstik. Hvad må den skal bruges til? Er det sådan en dag, hvor jeg eventuelt har gæster, så der kommer en ekstra sjat vand på, Så skal der også en ekstra sjat bønner på. Så er det med at holde tungen lige i munden. Jo, den er god nok. Den er ligesom den plejer at være. Ja, jo, jeg har, hvad jeg skal have.
Udover at samle flasker, har Flaskebent andre gøremål. Så drejer vi nøglen med. Et par gange om ugen bringer han øl ud til en dame, som Flaskebent kalder fru Anderledes. Ja, regner med, hun kommer og lukker op. Tak, skal vi se. Ja. Nå, ja. Det er bare mig, at hun tager være så fræk, før hun ser, hvad hun skal have tilbage af penge. Ja, det er et rentmand, nu er der blevet tilbage. Det er de 8,5 kroner, dem. Vil du tage dem? Det er resten af den 200 kroner. Ja, det er godt, du har. Ja. Jeg kender Bent på den måde, at der var nogen, der sagde til mig, at det var en af de sidste originaler. Så gik jeg sådan to lidt oplysninger på ham, for at se, at han kan jo godt gå bo i en bank og hente både 2.000 og 3.000, når han kan gå på posthus. Og jeg har fundet ud af den der fyr. Jeg kan ikke råd til at fyre ham. Du ved jo godt, du må ikke gå i kirke i det der tøj. Nej, det har præsten sagt til mig, at jeg skal have mit konfirmationstøj på, hvis jeg skal i kirke. Og jeg regner med at gå her, jeg skulle da ligeglad, om jeg kommer i kirke eller ej. Han går og råber, at han er bydrengen på Gerda. Og ved sparkassen, der stod, at man skulle være 83 for at blive avisdreng. Så jeg tager mig en byplads i mellemtiden. Jeg er ikke længere væk end telefonen. Tak for i dag. Ja, du ringer bare, når du skal have noget. Han er pragtfuld, og jeg vil håbe, at han får mange, mange, mange gode år. Når du kommer ud og sætter ham i den store verden. Nu er jeg. Den seneste tid har der ikke været de store gevinster til Flaskebent. Han er godt træt af sine konkurrenter, der tager hans flasker. Så i dag har han besluttet at tage godt gas på dem. Der var en ølflaske, at der var en snor om halsen, og så den store snor, den er stået under og ud af posen. Så ser man, at jeg har kommet forbi ham ude fra Hæsle, og så kan vi sætte grinden og have trækket den der ølflaske op med posen, og så hele den snor der, den følger med. Der går ikke mere end 17 minutter. Så er der bid og oven i købet den værste konkurrent fra Hæsselager. Okay, rummer. Jeg siger, har du godt sagt dig, når var du er? Har du godt, når var du er derovre? Konkurrenten tog til Flaskebens store tilfredshed alle de værdiløse flasker med sig. Men plastikposen lod han blive tilbage i skraldespanden. Og den skal Flaskebent selvfølgelig have med tilbage på Ensevej. Og det er min genbrugspose. Når der nu ikke er så mange flasker, der var heller ikke noget, der kunne bruges, er Flaskebent begyndt at samle på dåser i stedet for. Ved foreningen omkring det gode skib Caroline S. gemmer de alle dåserne til Flaskebent. Jeg plejer at komme her hver mandag. Jamen, så prøver vi at se, om vi kan komme ned der uden at falde og brække bændene. Nå, må du slå de flasker med pant i stykker. Det sker der af en flaske med pant på. Og jeg sorterer også, hvis der er nogle jerndåser imellem. Ja. Dem sorterer jeg også fra. Ja, ja. Du har styr på det, hva'? Jeg har styr på det, ja. Jeg har aldrig brugt med politi, selvom jeg får overlæs. Nå, det har du ikke. Men ja, det sætter bare og griner over valget og siger, at jeg har givet dig. Jamen, jeg siger tak for i dag. Dåserne giver næsten ingenting, men i Flaskebens filosofi er det bedre at få nogle småøer end slet intet. Så er det med at finde en grimasse, der kan passe. Jeg kan da stadigvæk kigge ud over styret. Han skal jo ligge der og smøle. Ikke nok med, at dåserne skal afhentes. De skal også transporteres hjem og derefter mases. Det er den til at mase dem sammen med. Det gør det en hel del nemmere. Og alt dette for den sølle sum er 50 øre per kilo. Der skal sådan 67 dåser til et kilo. Nu prøver vi at stille dem op. Der. De bliver smeltet om jo. Og til genbrug. Ja, hvad folk mener om det, det er jeg, der ravner lige der med. Bare jeg har det godt, så det er det, der drejer sig om.
Flaskebent har det godt med sin enlige livsstil. Efter hans kone er gået bort, har Flaskebent fundet en anden og lettere form at dyrke det kvindelige køn. Nej, hun laver den over røvl hen derovre. Hun har ingen protester. Der er, hvad der skal være. Det er min elskerinde. Til om søndagen. Så nu er vi oppe på de 60. Der er et kilo der. Men hvad så med kvinder resten af ugen? Så går Alsten vildjagt. Der har jeg nu nede i en skuff dernede, og jeg sådan tager frem til forskellige festlige lejligheder. Flaskebent har ellers fået en god snak om ægteskab med fru Anderledes. At vi gifter os i næste liv, enten hver for sig, eller også sammen. Og så sagde hun, så blev det nok værd for sig. Men du kan nok sige, det er mig op for 50 øre. Priserne Flaskebent får for dåserne bringer minder frem. Han mindes sin tid som sømand i Vestafrika. Havnearbejderne dernede, de fik 4 kroner om dagen. Hvis de fik mere end de 4 kroner, så kom de ind næste dag. De skulle bare tjene til tobak og et bit fisk. Hvad de skulle have af æg, det hentede de jo i busken. Damer, det kunne de ikke hente derude. Så. Flaskebent får ikke mere for at mase dåserne. Og så længe prisen kun er 50 øre per kilo. Den der. Og den der. Får genvindingsindustrien kun de umaste dåser. Så er vi at være nået op i højden. Men hvis de forhøjer prisen per kilo, kan det da godt være, at Flaskebent vil sælge de maste dåser, han fint har henstillet i sin baghave til bedre tider. Ja, nu lige ved vi mig at gå igen. Her gå, kommer ingen stær. Goddag. Hver gang jeg kommer herop i Vestergade, min bedsteforældre, de bor derovre i nummer 87 under 2. verdenskrig. En gang ind imellem, så kom der en bil. Vores bedsteforældre derovre, de sagde, nu løber I ikke ud på gaden, for der kunne risikere at komme en bil. Så tænkte jeg på, hvis nu er min særlig bedstemor, hun var kommet op og havde set, hvad der var blevet af trafik siden da. Så har hun skulle vente en 3-4 gange i sit grav. Jeg må sige, at jeg får noget motion. Det er også derfor, jeg ikke behøver at tage sovepiller om aftenen. Jeg må ikke køre stærkere end 40 km her. Du kan nok se, der kan de, til den pris, der, til 50 kilo, der kan de skudt få de der dåser trykket sammen. Det er sgu for mig her. De er sorteret, ja. Det er den matche endnu. Jo, det er det. Du har sagt, man fortjener din madpakke endnu. Nå. Til Flaskebens store tilfredshed er kiloprisen hævet gevaldigt siden sidst. Han var på genvindingsindustrien med dåser. 10 kilo, det må blive 7,5. Det er bedre, ja. Der er for 7 kroner i det der. Ja. Jamen, du sagde tak for din mor at være på. Jeg kommer igen næste gang. 7,5 kroner. Ja, og så fik jeg de 7 dåser der. Det med genbrugsmærke på, det er jo. Så det er nemlig en krone stykke. Førhen der fik jeg 50 øre per kilo. Nu får jeg 75 øre per kilo. Gevaldig gaseforholdelse. Så kører vi hjemme igen, ja. Det bliver noget nemmere. Med gaseforholdelse er Flaskebent en glad mand. Han har tjent 14,5 kroner ved arbejdet med dåserne i dag. Det var så flabelt, at brandmanden har kørt. For Flaskebent handler livet om det gode indhold. Tilværelsen ville jo være noget så kedelig, hvis vi alle var ens. Ja, den synes mig en ting til jer. Noget ting til for børn og gamle folk og dem, som ingen kæreste har. Så godnat, Ole. Pengene ligger i vinduet. Der mangler 98 øre i at være en krone.